Når solen står op på vårens første dag, ønsker vi iranere Novruz, det persiske nytåret, velkommen med åbne hjerter og fornyet sind. Det er en tid for refleksion, taknemmelighed og håb, når vi ser frem til en bedre fremtid for Iran. Det sidste år har været et vanskeligt år, fuldt af udfordringer og hjertesorg. Men gennem det hele har det iranske folket vist en utrolig styrke, modstandskraft og et urokkeligt engagement for frihed og retfærdighed. Når vi hedrer de, som ofrer livet for vor frihed, forbliver deres mod ætset i vore hjerter. Og deres arv vil fortsætte at stimulere vores beslutsomhed om at få slut på denne kampen. På denne historiske rejsen anerkender vi kronprins Reza Pahlavi som den sande og eneste lederen af Iran. Et fyrtårn af håb og enhed, som repræsenterer ånden i vor revolution og løftet om et fredeligt, velstående Iran. Vi opfordrer verdenssamfundet til at støtte vores sag, anerkende vores kamp og stå sammen med os i vores kamp for frihed. Med din støtte kan vi overvinde undertrykkelsens mørke og indlede en tid med fred og velstand for vores nation og utårer. Nowruzetan Piruz. Måtte det kommende år bringe fred, frihed og retfærdighed ikke bare til Iran, men til verden.